Han snakker i helvede til ham der. Hey! Så er vi klar til Strand Castelli. 180. Er det 180, I skal køre? Er den det? Høj da. Det var en kæmpe skuffelse at få bilen. De var blevet lovet 180, og 189, så stod der 184 til åbningen, så stod der 189 på bilen. Der bliver bare mere og mere. Jeg vil ikke have mere info herfra. Man kan slet ikke være i sig selv. Har I kørt den før? Nej. Nej. Husk, der bakker helt ind til slut. Ja, men det har vi noteret. Det har jeg. God tur. God tur. Så er vi på tur med Paul og Nulle. Det er Hullen. Gæt selv hvor. Jeg tror sgu vi har første mand på månen. Allerede? Du må tage lige nøjagtigt, hvad du vil. Ja, men jeg tror... Så du har vand på flaske? Nej, det har sgu fyldt op. Ja, men jeg har faktisk for meget energidrik med. Har du det? Det kan man ikke få for meget, kan man? Nå, Drengene! og I var her! Er vi ikke de første? Vi er de første, er vi det? Nej, det er længe siden. Hvad helvede? Der kom en forbi her for et kvarter siden. I hvert fald, han er... Er der ikke... Det kan jeg fandme ikke forstå. Der er slut. Det er jo en eneste modsætning, jeg kender på. Men vi vidste ikke, den kom. Så 180, den er okay? Den er perfekt. Vi er nok. Nej. Ja. Vi snakker. Nej. Og det spiller bare. Det lyder alvorligt. Det ved jeg ikke. Det er det. Fisk. Lever det? Lever. 180'eren. Ja. Snart i mål. Om nogle timer. Om nogle timer, ja. Skal vi sige 3 timer? Ja, det tror jeg ikke. 25 snit. Okay, 4 timer. 3,5.